Ja, jeg vil nu bevise fordoblingskonstanten for en eksponentiel funktion med standardforskriften f af x lig b gange a af x'ene, hvor a er større end 1, kan fordoblingskonstanten udregnes ved følgende formel. T2 er lig logaritmen til a, logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a. Og hvis vi så kigger på vores model her, så kan vi se, at den er stigende. Og så vil jeg nu udregne, hvor langt jeg skal gå ud af x-aksen for at få en dobbelt så stor y-værdi af de to punkter på grafen. Følger det, at y1 er lig b gange a opløftet i x1, og 2 gange y1 er lig b gange a opløftet i x1 plus 10. Og så skifter jeg så mit y1 ud med det her op, og sætter dem over for hinanden. Så kommer der til at stå det her, 2 gange b gange a i x1 er lig b gange a x1 gange a i 10. Og der kan vi så se, at b gange a i x1 står begge sider lighedstegnet, og derfor dividerer vi med det på begge sider, fordi de går ud med hinanden. Og så har vi 2 er lig at tilbage. Så bruger jeg så logaritmen, sætter det ind i logaritmen. Så det kommer til at hedde log 2 er lig log at. Og så bruger jeg så min potensregneregel og ganger t'et ud af parentesen. Og derefter så dividerer jeg med logaritmen til a på begge sider lighedstegnet. Så den kommer til at hedde, at t er lig logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a. Ligesom vi ved heroppe fra, at fordoblingskonstanten altså kan udregnes ved det. Og hermed har jeg så bevist, at t ikke afhænger af punktet x1, xy, og derfor er den konstant. Ja, og nu vil jeg så bevise halveringskonstanten for en eksponentiel funktion med standardforskriften f af x er lig b gange a i x'ene, hvor a er større end 0 og mindre end 1. Derved kan halveringskonstanten udregnes selvfølgelig formel. T1,5 er lig log 1,5 divideret med log a. Og her har vi så min funktion, som er aftagende, hvilket er en nødvendighed for at kunne bevise halveringskonstanten. Og det, som er skrevet med x i anden her, det er det, som jeg hernede refererer til med x1 plus t. Og min y2 er en halv y1. Yes. Som man kan se, så jeg vil finde ud af, hvor langt jeg skal ud af x-aksen, før jeg har fået en halv så stor y-værdi. Så hvor langt jeg skal ud, før min y1 er blevet til y2. Yes. Og først så skriver jeg min y1 op, og derefter min halve y1, og så sætter jeg dem over for hinanden. Og udskifter altså derved y1 i ligningen med udtrykket i ligning 1, altså det her. Så sætter jeg dem over for hinanden, og så går b gange a x1 ud ved hinanden på begge sider lighedstegnet. Og tilbage står en halv er lig at, og det indsætter altså logaritmen. Så vi får logaritmen til en halv er lig logaritmen til a t'ene. Så bruger jeg min potensregneregel og ganger t ud af potensen. Så det kommer til at hedde logaritmen til en halv er lig t gange logaritmen til a. Og så tilbage står der, at så dividerer vi så med logaritmen til a på begge sider lighedstegnet, så der til sidst står tilbage, at t er lig logaritmen til en halv divideret logaritmen til a. Hvilket er det samme, som jeg ved heroppe fra, at halveringskonstanten altså kan udregnes ved hjælp af den formel. Og således har jeg så bevist den ønskede formel, og man kan se, at t ikke afhænger af punktet x1, xy1, så derfor er det en konstant.